Lige nu der efterforsker vi bredt, og jeg vil ikke udelukke, at, at det er, der foreligger en kriminel handling. Men jeg kan da ikke afvise, at det er et hændeligt uheld, eller det er en ulykke. Er det her en bombe? Det er fuldstændig umuligt for mig at udtale mig om på nuværende tidspunkt. Lige nu der efterforsker vi bredt, og jeg vil ikke udelukke, at det er, der foreligger en kriminel handling. Men jeg kan da ikke afvise, at det er et hændeligt uheld. Er det her en bombe? Lige nu der efterforsker vi bredt, og jeg vil ikke udelukke, at det er, der foreligger en kriminel handling. En bombe? Det er fuldstændig umuligt for mig at udtale mig om på nuværende tidspunkt. Det jeg kan sige, det er, at der var to personer til stede. Er det her en bombe? Er det her en bombe? Lige nu der efterforsker vi bredt, og jeg vil ikke udelukke, at det er, der foreligger en kriminel handling. Men hvad formoder I, eller hvad hælder I mest til? Det er fuldstændig umuligt for mig at udtale mig om på nuværende tidspunkt. Det jeg kan sige, det er, at der er det her en bombe? Var to personer til stede, men jeg kan da ikke afvise, at det er en bombe? Et hændeligt uheld, eller det er en ulykke. Er det her en bombe? Men jeg kan da ikke afvise, at det er et hændeligt uheld, eller det er en ulykke. Hvor er du bare hyggelig!
lige nu der efterforsker vi bredt, og jeg vil ikke udelukke, at der foreligger en kriminel handling. Men jeg kan da ikke afvise, at det er et skændeligt uheld, at det er muligt. Det her en bombe? Det er fuldstændig umuligt for mig at udtale mig om på nuværende tidspunkt.